Så er vi i gang med næste lille servering, som er, lammefiléen. Vi har langtidsstegt, først brunet af, ridset, brunet af, stille og roligt på en pande. Og så har vi langtidsstegt det ind i ovnen. Og hvad var det, du kørte på til sidste grad, Jonas, med den 55? Ja, jeg sluttede larmet på 55, ja. Ja, når det er så fint i kødet, så kan man jo godt, jeg ved ikke, om Jonas har sagt det, men lige køre det lidt ned i temperaturen, sådan, fordi det er så mørt, som det er. Vi har lavet det, hvor vi serverer det sådan helt straight for jer her i toppen, og så nedenunder har vi sådan en, tomat sofrito, det kalder spanierne det. Og så har vi lavet vendt det med aubergine, squash, tomat, rød peber og lidt løg for at give sådan lidt bid til det. Selve den her tomat sofrito er egentlig sådan en nedkogt tomatmarmelade tilsmagt med sherry. Og det er syre fra sherryen, syren fra tomaten og fedmen for alt det der olivenolie, som er kogt med i det, det giver sådan en god smag sammen med lammet. Det er jo faktisk noget, som dengang jeg stod i lære, lærte at lave sammen med lam. Så dengang vi skulle lave det her, tænkte jeg med det samme, jamen den ret, den skal vi have med, fordi den kan jeg bare huske, den står stadigvæk klart for mig. Så det er faktisk derfor. Lige for at toppe det lidt af, for at det ikke bare skal være kød, det er ikke så Instagrams venligt med det her tomat, og så det her røde kød, så har vi lige kommet det fulde græs på toppen, for at lige gøre det sådan lidt grønt. Det er jo på den grønne mark, det kommer fra. Så kan I tage nogle billeder af det også. Så kan I gå hjem i haven og plukke lidt fuld græs. Det er der helt sikkert nogle steder.